Unger, skynd jer! I skal i skole! Okay? Hvor har I lukket, Sofie? Samuel! De skal jo i skole! Afsted! Kom, Sofus! Øj, se, det tager kun 5 minutter. Tryk. Så er de krop. Øj, kakao. Nå, synes du ikke, jeg sexer mere? Når 40 års ægteskab ødelagt min krop. Samuel, tag mig som du gjorde på vores bryllupsnat. Fistfuck mig. Au. Samuel! Nu er det nok! Man kalder en skilsmisse. Og det er det, stress kan gøre ved et ægteskab. Du skal skynde dig at spise din morgenmad. Du skal være i skole for 5 minutter siden. Så er dig, Sofus. Spis! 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 Kæft! Spis! Hvis du ikke spiser din mad, så får du maverumlen i skolen, og så lærer du ikke noget. Er du færdig? Er du færdig? Æd! Silas, prop den der burger i munden. Skal jeg bare sige? Hold, din far han var her, ikke også?
og ikke ud på toilettet med brændende diarré, så har du nok rødt over hans kæg. Silas, ed en burger. Ikke også? Det kan jeg ikke hjemme og fortælle dig, og I giver mig 60 helvede. Undskyld! Ja, bevares. Spis! I de værste børn, jeg nogensinde har haft. Det ved jeg godt. Jeg skulle lytte til min egen mor, dengang hun sagde, Sofie, sagde hun, du skal aldrig få børn. De stinker, de larmer, og de giver dig stress. Ved du hvad, jeg tror, jeg vil ud og hænge mig selv. Det gjorde hun så. Jeg tror, jeg vil ud og hænge mig selv. Hey! Hey! Så er der fest! Silas, spis den burger og kom og hjælp mor. Jeg kan jo slå mig selv ihjel. Herre bevares. Jeg så engang, det her i en film. Eneste børn har givet mig lidt mavesår. Det har jeg også. Kom så, Silas, skal mig stolt. Stress, det gør nalle. Godnat. Hun er død nu. Fed. Det er så ret. Det er smart at sige, at jeg har været alene. Der er også to. Tag mig, du vildt. Tag mig, som du gjorde på vores bryllupsnat. Ej, man kan se et spejl.